Hej, i dag skal vi sparke lidt på mål, som vi kan her først. Den sad virkelig godt, faktisk. Så nu vi se, om vi kan gøre det igen. Så vi faktisk ikke ved, om vi kan. Sådan der. Så lad os se, om vi kan igen. Spark på mål. Husk lige at gå ned og subscribe og like. Det vil gøre os rigtig glade. Det vil gøre mig rigtig glad. Så bare husk at ned og like og subscribe. Se, I godt igen. Boy, det var ikke så god som sidste gang. Skriv lige i kommentaren, hvis I også spiller fodbold. Så er det lige